Så siger vi action. Vi har flyttet TV2's lydstudie fra Steffen Brandts baggård i Aarhus til Ragnarok i Roskilde. Jeg tror, det var med til, at vi i hvert fald kom igennem 90'erne og ud på den anden side af 90'erne. Vi har måske lavet mere eller mindre 7 eller 8 albums her i studiet, ikke? Oplev studiet, nyd musikken, få anekdoterne på Museet for Pop, Rock og Ungdomskultur. Jeg tænker, at det kunne være enormt interessant for nuværende og kommende generationer at se, hvordan noget af det bedste musik, der er blevet lavet, og nu snakker jeg ikke om vores, det kunne også